Du kender det. Manuel støvsugning. Min ryg, mand. Ja, jeg scorer færre gange, når jeg skal støvsuge manuelt. Nu er løsningen her. Med Blaupunkt Bluebot robotstøvsuger fra Skovsen skal du ikke længere bekymre dig om din scoringsprocent. Nu kan jeg endelig ikke længere bekymre mig om min scoringsprocent. Flere og flere står nu frem og fortæller sin historie. Jeg er støvsuger manuelt. Jeg er støvsuger manuelt. Sammen med Skovsen kan vi redde flere fodboldspillere. Derfor har Skovsen doneret en Blaupunkt Bluebot botstøvsuger for at gøre Horsens til et sted med flere scoringer. Altså scoringer som i mål, eller? Ja, scoringer som i mål og ingen andre betydninger. Skynd dig, skriv i kommentarfeltet, hvem du gerne vil score, og så... Ej, det kan vi fandme ikke. Jeg skulle da ikke spørge, om folk gerne vil score. Hvorfor? Jamen, det kan man ikke. Så må du spørge om, hvor lang tid at Skovsen har ligget i Horsens eller sådan noget. Altså, kom nu for helvede. Jeg skal give mig en støvsuger. Så skynd dig. Skriv i kommentarfeltet, hvor længe Skovsen har butik i Horsens, og så kan du, ja dig, vinde en Blaupunkt Bluebot robotstøvsuger fra Skovsen. Vi ses i Skovsen. På søndag.